har jeg vil gerne have lavet en vlog for Simba-prisen, fordi at jeg er faktisk simpelthen så spændt på at komme ind og se det. Men hvad her det? Jeg sneg mig faktisk ind lidt før, fordi jeg er en lille gukkeløg, mand. Men altså, ja, jeg var inden før, og jeg har fået filmet meget lidt fra dagen, fordi jeg simpelthen var så spændt på, om jeg ville vinde noget. Så jeg var egentlig ikke nomineret, men alligevel. Så må man lige se Simba-prisen. 40 er anden. I hvert fald. Det er i hvert fald halvanden time før alle andre, så man eksklusiv med. Jeg vil ikke få lugt og brudt heroppe. Lige nu der kører der bare nogle klip under, hvor jeg bare lige er inde og hygge dyk. Det var en stille og rolig dag. Ej, hvor op. Så man bare snit sig ind. Jeg kommer bare til at få nogle små optagelser, jeg laver i dag, fordi jeg er lige lidt på rov-agtig. Jeg mødte en masse mennesker, jeg kender, og nogle, jeg ikke kender, nogle, jeg kan lide, og nogle, jeg ikke kan lide. Jeg mødte nogle mennesker ude foran, der var lidt galhovedet. Først så troede jeg egentlig bare, at de gokkede løjet lidt, men det gjorde de ikke. Influencer er gift med, og vores, gift for vores børn, okay. De var ikke, de var noget i hvert fald for sig selv. Hvorfor er det, I står her? Det er fordi, vi ikke synes, at der er noget at hylde, når det kommer til den danske influencerindustri. Okay, hvorfor ikke? Fordi at... Kasper, må du godt drikke det her? Prøv, Mikkel, du er nomineret, ikke? Hvorfor helvede du ikke nomineret det? Er du nomineret? Prøv her, vi står faktisk med en her, der er nomineret som... Hold nu kæft, hold nu. Vi står med Gamer Mikkel her, som er nomineret i årets... Og Kasper her. Årets, hvad er det, opkomming, ikke? Ja, opkomming. Og det er sjovt, fordi Mikkel, ved du hvad, jeg har aldrig nogensinde blevet nomineret i en skid, så jeg er faktisk rimelig sur på dig, ja. Ja, jeg kunne da godt tænke mig at være nomineret, men det er man jo ikke, når man er en lille gokkeløg med jer som mig. Så den her video, den er egentlig ikke så lang. Det var lige det her, jeg vil vise. Jeg har aldrig nogensinde blevet nomineret i en skid, så jeg er faktisk rimelig sur på dig. Ja. Det, jeg sagde til Gamer Mikkel der, efterfølgende kom jeg til at tænke over, at det passer ikke. Det er jo kun Simba-prisen, jeg ikke har været nomineret til. Jeg tror faktisk, jeg har været den, der har været nomineret allerflest gange, men aldrig nogensinde. Ja, se her. Årets sang spørger Kasper, min sang og monster. Prisen for årets sang går til City Boys. De nominerede til årets collab er Føj for Satans Hed, Jelly Belly Challenge. Spørg Kasper, BJ Kongen Jens. Og prisen går til Armin Lækker Møg Makeup. Der er nogle dejlige klip, som er nomineret. Lad os kigge på dem. De kommer her. Spørg Kasper, jeg er Armin. Årets klip, Alexander Husum og Årets vlogger. Årets vlogger. Albert! Årets vlogger. Og vinderen er Rasmus Brohav. Og de nominerede er til årets serie Kaspers Guide til Alt. Vinder for TV-serier. Årets Facebooker. Skal vi se, hvem de nominerede er? Spørg Kasper. Kender du det? Oh, hold da, hold da. Årets humor. De nominerede er... Spørg Kasper. Alexander Husum. De nominerede i kategorien Årets video er... Spørg Kasper på McDonald's igen. Årets humor er Spørg Kasper. De nominerede årets videoskaber er Spørg Kasper. Det går at prædike om, at unge mennesker skal få børn meget, i en meget ung alder. Jeg går ud og boller på kamera, så